Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Yeah, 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 yeah. Klokken 10. Nu er 11:40. Vi har købt en højtaler. Det spiller rigtig flot. Det var din plads? Ja, jeg har fået vinduet. Jeg er god til at spille. Godt klaret. Jeg har hjernen om mit hoved. Hvad laver du? Nu sidder jeg med rygsæk på, det fungerer slet ikke. Nej, jeg skal også have beat op. Hvad skal du se? Jeg sidder og kigger på en film, der hedder Fly Me to the Moon. Den var der? Den sidder jeg lige og kigger lidt på. Det er Scarlett Johansson. Hun er meget sød. Super fin med de hun har sig. Og nogle lidt danske. Det kunne godt være, at det var den vej, den der var hen af. Jeg finder ud af. Nu er klokken kvart i 6. Og for 28 timer siden, der forlod vi Vejle. 5 timer, så er vi i Salvador, hvor vi endelig lige kan slappe af og trække vejret. I nat der er vi sovet på et lufthavnshotel i Sao Paulo. Der er så varmt derinde, det er fuldstændig vanvittigt. Den smukkeste udsigt. Nej, undskyld, vi er i Rio. Vi er ikke i Sao Paulo, vi er i Rio. Og så er den smukkeste udsigt ud af Copacabana her. Det er fuldstændig vanvittigt. Ja, det har været fedt. Ja. Alt for lyst. Ja, det er lyst. Alt for lyst. Super. Vi ses i Salvador. Fremme i Salvador. Vi sidder med vores første caipirinha. Vejret er godt. Stranden er ikke sådan helt vildt lækker. Det er meget hyggeligt, men vandet er lidt ulækkert. Vi har kun mødt gode mennesker indtil videre. Så det lover godt for den her tur. Der er kun gode mennesker i det land her, jo. Gode mennesker i det land. Ja. Så søde mennesker. Klager ikke. Klager ikke, nej. Så vi har lige fået ud af Barbados SSA, hvor vi alle sammen skal klippes her på første dag, så vi kan se frisk ud til resten af dagen. Så glæder vi. Jamen, han er fucking vild om her. YouTube! YouTube? Ja, YouTube! YouTube? Como Alexander Husum. Han ligner lidt Husum. Min mand, han var egentlig dygtig. Altså, han gjorde det godt. Jeg synes, det er fint nok. Det kunne have været sjovere, hvis det var lidt kortere. Sådan, altså, han sad det her med, så jeg bare kunne køre det frem for at prøve noget nyt. Men det står jeg selvfølgelig alene med nu. Det kunne jeg bare have sagt til svinet. Det er ikke helt op at ringe over. Men jeg overvejer lidt, at jeg skal have noget kortere, fordi nu er jeg ved at fange. Og jeg synes sgu lidt, det ligner lidt sådan en cykel, jeg er på. Jeg synes, det er ærgerligt, at man skal svine deres kvalitet. Det må man jo selv om. Det var vores egne fejl i det, vi siger. De klæder mig fuldstændig, som jeg sagde. Nu er det måltid der. Hold da magle. Der er nogen, der spiser, og man ikke kan se, at de ikke er europæer. Hvor de bare ligner det. Du kan også godt zoome, husk det. Hvordan? Tryk den her op. Var det godt? Vanvittigt lækkert. Brutalt det her. Kæft, det er flot her. Hvem var det, der har solgt?
Har vi her noget? Nå, selvfølgelig. Eller nederst. Dessert. Dessert, der har vi... Não, obrigado. Der har vi øl. Dessert, selvfølgelig. Super. Godt klaret. Hvad er status lige nu, F? Ham der klippede mig i går, han klippede mig ret skævt. Så det er heldigt, at vi har en frisør med på turen. Til et andet, der vælger at klippe mig i dag. Det er kæmpe stort øjeblik. Lige så længe han kommer op i første gear, den her Loyal B. God anmeldelse af farten også. Nossa, assim você. Sådan. Tava debaixo da... Kæmpe chef, du er. Debaixo da roupa aqui. Ah. Tava por baixo aqui, ó. Ah, obrigado, senhor. Nada, quando eu peguei, tava aqui debaixo das camisas, das camisas do Brasil, tava por debaixo. Claro. Aí eu tirei. Obrigado. Valeu. Obrigado. Nada, amigo. Obrigado, ciao. Ciao. Vi er inde i Pulverino lige nu, og vi har købt hver vores fodboldtrøje. Jeg har købt en Brasilien-trøje. Jeg har købt en Bahia, det er en lokale hold, som vi forhåbentlig skal se om nogle dage. Mølle har købt 2 trøjer. Den her, Corinthians. En sort bandit der, ja. São Paulo. Lokalt hold også. Bahia. Skal vi prøve at se, hvordan folk de sidder og hygger her. Det er fantastisk. Se. Salvador. Dalicia. Salvador. Vanvittige omgivelser. Vi går meget op i Gud hernede, og Jesus, så han hænger over det hele. Det kan bare lov til. Og det kan jeg ikke lige vende med at prøve at smage det der nu. Ny dag. Ny backpack måltid. Ja, jeg savner simpelthen min pizza og min burger, men nu prøver vi det her. Det er ceviche. Klassisk sydamerikansk ret med noget fisk og noget værk, og der er forskelligt fra sydamerikansk land til sydamerikansk land, er det ikke rigtig forstået? Jo. Ja, så det er vi rigtig spændt på at smage. Den lille del, jeg tog, det smager rigtig godt. Det smager fandme sindssygt godt. Det smager fandme godt. Det smager vanvittigt godt. Mango i eller? Nå, hvor vi er med? Ja. Så tager du ind med Victor. Hvor er det nice. Obrigado. Jeg tog politibetjenten kom gående, og så spørger jeg bare, om jeg må tage et billede med dem. Og så ender det med, at det er Victor, der går op og står og ser mega. Jeg vil have et billede med Victor. Ja, de peger vi på Victor og siger, at dig vil have et billede med. Så ender det faktisk med at blive et fedt billede. Hvad er en anden? Ah, claro. Han vil have, at vi tager et billede af ham også. Tag et billede af ham. Obrigado, senor. Obrigado, senor. Så der er nok helt vildt mange, der gerne vil tage billeder af mig her i Salvador. Det er vanvittigt. Helt vildt. Jeg troede ikke, at folk ville være så vildt. Man kan ikke gå i fred som snål. Nej, det giver ingen mening. Super svært. Sådan det. Vi står ude foran kasser på Michael Jackson, som vi kan se op. Og det er fordi, at musikvideoen til They Don't Care About Us er filmet lige her, hvor vi står. Og i den der er der et trommeorkester, hvilket byen Salvador er meget kendt for. Jeg vil også fortælle, at de er til at finde, eller i hvert fald et eller andet trommeorkester kan vi se, når vi er her. Det håber vi rigtig meget, vi får lov at opleve. Ja. Entre nós dois, não cabe mais nenhum segredo, além do que já combinamos. O vão das coisas que a gente disse. Isso aí. Quem de nós vai ter que abrir o ar a beijo que ninguém vai impedir. Vai não. A gente na beira, falando
saiba, pois estou aqui te esperando e eu só vou se você for, amor. Se você vier, eu tenho, faço uma fogueira. Nossa chama vai iluminar a cidade inteira. Se você vier, eu tenho, faço uma fogueira. Som de er kendt for her i Salvador. Det er sådan noget pizzabrød med rejer og aner faktisk ikke, men prøv lige at se det en gang. Det smager faktisk rigtig fint. Så med Guadalajara, street food, hygger, stemningen god. Hvad sker der, mand? Det er fuck, det er lækkert der. Kæmpe acai-bowl, 500 ml. Granola har vi godt nok kun valgt i dag, måske lidt. Jeg spurgte om det der peanut-ting der. Ja, vi skulle have haft noget i os, men lad nu det ligge. Det er fandme lækkert. Fint sat. More mad with a view. Hold them out, man. Vi tager af fra Salvador nu i denne omgang. Og har haft en masse gode dage her. Nu venter der en 7 timers bustur mod en nationalpark. Chapada Diamantina hedder nationalparken. Jeg kender ikke nogen, der har været der faktisk overhovedet. Men vi har selv fundet frem til den, og alle vi har spurgt om det i Brasilien de siger, at det er det fedeste sted. Så vi skal bruge 2 overnatninger, muligvis hos nogle indfødte, eller i telt eller et eller andet, finder vi ud af, når vi kommer frem til hostel. Så fanden. Og den bus måske ikke så god alligevel. Det er lige så godt. Jeg har bare prøvet at kanonere min hånd i den. Det er sindssygt varmt, det der bus. Ja. Victor 8 bliver læst højt fra Frederik Mølgaard. Man får en lille... Nej, historietime kan man ikke kalde det. Men en lille lektion i mental sundhed. Mental sundhed. Mental styrke, ja. Jeg har også lagt min bog frem og fået lidt med. Ja, det er dejligt. Det er 1000 grader, men den er det ikke. Den natur, den er lige lidt længere, end vi lige har forventet, tror jeg. Men, lidt varmere. Lidt varmere også. Det er... sådan der. Lille bitte Frederik, han kom lige til at filme med blitzår på nogen, der sad og spiste. Stop med at sige, når det ikke passer. Hvad sker der lige nu? Der var jo nogle søde brasilianere på en bane i en landsby. Så er vi ankommet til nationalparken, hvor vi skal vandre med de her rygsække. Vi skal cirka vandre 15 km om dagen. Ja. Det er en fin start. Vi skal deroppe nu, på toppen deroppe. Så skal vi vandre lidt videre deroppe. Så ja, så skal vi nå at se et vandfald i dag også. Så fedt. Er det det, der står dernede? Ja. Sikker? 100%. Ja, vi er gået dernede fra. Det gik sgu da fucking hurtigt godt. Det er gået ondt dag, der er ikke engang gået en time. Altitude. Aqui. Quanto metros? 400. 300. 400 meter har vi gået op. Vi er ret svedige. Let's go. I think we're having the picnic here, right? Here? Cool. Robert Silva. From there we get the left way to go there. To go there. When you stop there, a few minutes for buffet if you want. Need to verify it's better for us. Okay. Yeah. Tomorrow, where do we go? Tomorrow another day. Yeah. Kan I mærke noget i benene egentlig? Nej, ikke endnu. The Vivo, those are the Vivo. Muligvis lidt dumt, vi ikke har taget I do like wearing AirTags sikkerhedssko på. Really? Sådan det. That's disappointing. I know, because they're expensive.
Vi har vandret i lang tid nu, og vi skal ned til et vandfald hernede, hvor vi kan bade. Så skal vi spise bagefter. Vi har ikke spist i 8 timer, og vi har vandret meget langt. Så nu skal vi ned og bade i det dejlige kolde vand. Så skal vi have mad bagefter. Folk bader dernede. Det er konge. Ej, hvor ser det godt ud, mand. Det er fandme lækkert. Det er sindssygt dejligt. Det er eddermame fortjent efter 8 timer. Der bliver taget nogle gode billeder inde i midten derinde. Det er godt, ikke? Syg! Segura! Det var fedt! Para comer. Oh, nice. Very good. Ja. En hotdog med noget mango og sådan lidt. Og noget tun og noget alt muligt lækker, som vi har haft med i vores rygsæk hele dagen. Vinicius. Muito difícil. Muito difícil? Nada fácil, nada difícil. Prøv at tage sammen, der er ikke fokus. Prøv at tage et skridt ad gang, men mister hurtigt fodfæst. Så hvad frihed? Fik en 100 mand i skød på grund af helbred. Svinger i en tynd tråd. Jeg så ind og gav dem noget tyk på. Du Vinicius. É você? Eu, Marcelo. Marcelo, você? Ronaldinho. Ronaldinho. Outro? Como... Rafinha. La soirée n'est pas finie, je prends des bières et je vais avoir le look. Dans l'état qu'on est. Det er bare sindssygt i hovedet. Hele USA Det er la lune, c'est deux det er bare... Jeg ved godt, der boede inden for det, men Ton téléphone pour rendre des Europa, der har været vant til Europa, ikke? Der har været ind og bare Se det her. Mais où la vue est pas ouf. Mais là par contre, il faut vraiment prendre la téléphérique pour aller sur le deuxième. Tu peux pas passer de l'un à l'autre en... Vi er ankommet til det sted, vi skal sove for i nat. Vi skal sove bagved os her. Det har været ret vildt dag. Vi har gået 6,5 timer, 10 kilometer. Rigtig meget opad og rigtig meget nedad. Så sidder vi med en øl, og så skal vi så bare afsted igen i morgen. Vi sidder lige her, hvor vi er ved bålstedet her, og kigger på Fireflies, og det har vi aldrig set før. Aldrig nogensinde set det før. Og vi var sådan til at starte med, at fanden der blinker, så er der bare sindssygt mange sådan små Fireflies rundt omkring. Og det er hele tiden, man kan nok ikke se det på kameraet, men det er... Nej, man kan ikke se det. Super sted at skulle sove med... Vi skal sove 8 personer herinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi sætter lige 0. Altså det er seriøst. Sætter lige 0,5 her, så ja. Ja, og der er... FM han skal sove i overkøjen. Og der er simpelthen så mange dyr deroppe. Der er så mange forskellige dyr, der flyver rundt. Ja, det bliver fucking varmt, tror jeg også. Ej. Quem não quer sou eu. As amigas da ex, de madrugada. Clásico, så. Deixa eu falar. Så har vi jo børstet tænder her på dag 2. Og gør klar til, at vi skal ud og vandre igen. Den hedder 8 km i dag. Opad og nedad. Vi skal op på toppen der. Vi skal se det hele vejen op på toppen der. Så der venter en masse gode timer foran os igen. Det bliver mega fedt, og vi er sammen med en fed gruppe med 2 franske par, og en fransk mand og nogle fra Belgien. En fra Kalifornien og en fra Yemen. Så det er mega fedt. 2 misto quente. 4 misto quente. Nickname Papaya, Marcelo Papaya. Marcelo? Papaya. This is kæft. Vi er halvvejs oppe af bjerget, og som man måske kan se på, så er det ret hårdt. Det er sindssygt fugtigt. Og vi har god fart på.
Men det tænker ret godt omkring. Good. Vi sidder til solnedgang. Der er en så hyggelig mand derovre, der hedder Leandre fra Frankrig. Ja, so it's not good to start. Der er en person ved det her bord, som vi overhovedet ikke kan fordrage, og hun kan slet ikke forstå det. Så sindssygt. Ja, hun fatter ingenting, og hun er så fucking irriterende, at hun ødelægger hele vores tur. Men lad nu det ligge. Men The Fireflies, ja. Hun er så fucking træls. Ej, lad være med at kigge på hende. Ja, hun er så fucking træls. Hun er mega træls. Hun ødelægger alt det sjove, men lad nu det ligge. Vi er godt opdraget, men nu det bliver man nok. Jeg har inviteret hende over til vores bord, men det er jo bare ikke faldet i god jord. Nej. Men kom igen, Victor. Describe la comida. ¿Qué comida? Describe este. Feijoada, Sí. arroz, Sí. Papaya. rodó de banana, papaya. Muito bem. Papaya. Papaya tá bien. It's cerveja in Danish. Du coup, nous on attendait d'avoir des points 2 et tout. Ah, I've seen it. I never knew how it uses That's your count. Ça vient de 25 du coup. À 15 du coup on a dit. À 15, ouais. C'est moi je t'arrive à 50 piles. 50 piles. Prøv lige at fortælle lidt. Så er vi i gang med den sidste dag. Vi går 20 km. Hvorfor står vi her lige nu? Vi har simpelthen blevet nødt til at tage en taktisk pause og filme lidt, fordi at, der går en fucking irriterende dernede og spørger om alt muligt. Så vi har lige taget en taktisk pause, og så nu tager vi bagtrop. Vi spørger om alt muligt pis, og hun snakker om alt muligt, vi er fuldstændig ligeglade med. Vi hader hende. Altså hun er så irriterende, hun spørger om alt muligt women's sport. I love Natalie. Natalie, no. Og hun snakker derud af, altså det er alt muligt fuldstændig ligegyldigt. Men man får slet ikke en pause. Nej, hun har en holdning til alt, jeg hader hende. Præcis. Hvorfor ikke? Hvorfor? No people. No more people. Ram toppen nu, for fanden. Det har været vildt. Det har været vanvittigt oplevelse at komme helt herop. Vi rejser med nogle fucking nice mennesker, det er mega nice. Undtagen en. Fremme er vi dog igen efter de 3 dage i Nationalparken. Vi sidder med en lokal fyr, som arbejder stjernehårdt for at få os hen til en eller anden seværdighed. Han gør alt, hvad han kan. Ja, vi skal hen til en berømt restaurant, som har været med i Netflix. Måske får en fortjent øl efter 3 dage med hiking. Måske en fortjent caipirinha. Måske begge dele. Det vil tiden vise. Lige nu der arbejder vores ven i hvert fald stjernehårdt på, at vi kommer frem til det. Vi ser til vandet hernede. Meget voldsomt. Der er hjernet inde i klipperne hernede. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. Jeg vil bare gerne bade. Gringo. Så kommer der en kæmpe bølge, mand. Det er meget voldsomt. Alt for voldsomt. Det lykkedes vores turguide Victor at få skaffet nogle billetter til den kamp her. Det bliver fuldstændig sindssygt. Nu skal vi ned og spise pizza og drikke øl sammen med vores franske ven, som vi mødte på vores tur de sidste par dage. Og bagefter kampen, så skal vi ned og mærke den... Kæp. Bagefter kampen, så skal vi ned og mærke stemningen nede ved stranden. Det bliver fucking fedt. Det er nok her omkring, vi skal hen senere. Der er eddermame gang i den, det er så fedt. Vi har selvfølgelig sørget for, at vi alle sammen har en Bahia-trøje. De skal spille i aften mod The Strongest, Copa Libertadores. Malles trøjen er helt beskidt, han er på i Nationalparken. Men mig og Mølle, vi har så købt en. Jeg har den her på. Mølle har en på, der ligner meget. Det bliver
er så fucking fedt. Jeg glæder mig. Vil du spille pis? Til Copa Libertadores, som er ligesom Champions League i Europa. Og det er første gang, de er her i 36 år, at de har chancen for at kvalificere sig. Så stemningen er fuldstændig sindssyg. Og det er, folk er så glade, og det er så fedt. Det er sindssygt. Fuck, hvor er det sindssygt. Hvorfor ikke nogen dækker ham op? Han står helt alene inde i det lille målfelt.